Så. Okay. Ja. Nu får vi mad, chat. Okay. Rigtig, rigtig spændende. Jeg er i tvivl om, vil du ind på stream og lige sige hej? Og, hvis du har lyst til det. Det er selvfølgelig op til dig. Jamen hej. Hej. Jeg hedder Frederik, som sagt. Ja, jeg har 3 retter med til i dag. Okay, lækkert. Første servering, der starter vi med pikvar. Sådan noget, der er linefangen hævet ind på stang. Så vi gider alt det der tråd. Vi gider gerne at prøve at passe lidt på de ressourcer, vi har, og give noget videre til næste generation også. Okay. Det er serveret med en selleripuré, lidt stegt selleri, og så har vi lavet en sauce på skovet og pikvar sammen med, resterne fra fenniken. Vi har blendet med masser af smør. Okay. Så for at bryde fedmen en lille smule, så har vi syltet nogle perletræn til. Okay, det lyder fandme lækkert. Det lyder rigtig spændende. Det lyder rigtig lækkert. Velkommen. Tak. Tak. Skal du have noget at drikke? Eller har du? Jamen, hvis du bare kan tage vand med fra køleskabet, ville det være vildt nice. Vand leder efter for spise. Nej, nu har vi fået rigtig fin mad, chat. Altså, jeg har aldrig fået så fin mad før. Pikvarer. Det har jeg ikke engang, altså, det har jeg aldrig hørt om før, tror jeg. Okay. Hvad siger vi til det? Det er rigtig godt. Det er rigtig godt, venner. Det er rigtig godt. Ej, det smager virkelig godt. Nu er jeg jo en lille smule kredsen, og jeg spiser ikke rigtig fisk, men det ser rigtig lækkert ud. Det smager rigtig godt. Lige at prøve. Det smager rigtig godt, venner. Altså rigtig godt. Det smager faktisk godt. Normalt, så kan jeg virkelig ikke lide fisk. Jamen, hvis man ikke ret godt. Jeg spiser heller ikke fisk normalt. Ja, Savannah har været joinet power-teamet. Yeah! Og det er derfor, at det fine tracksuit er på. Okay, har set du egentlig Paradise? Jeg har set det, da jeg var yngre, men jeg har ikke fulgt med i den nye sæson. Så du ved ikke, hvem Carl Veje er? Jo, det ved jeg godt. Okay. Jeg har set lidt... Okay, hvad synes du om ham? Jamen, hvad jeg har hørt, så er han han kan godt lide tøser, har jeg fundet ud af. Men jeg har ikke... jeg tror aldrig, jeg har hørt om snak eller se noget med ham. Nej. Der er en dans med ham, har jeg fundet ud af. Ja, Carl er en kæl. Ja, den har jeg hørt lidt om. Kan I godt prøve at se den der video, hvis der er med det? Ja. Altså vil jeg høre, om I har hørt om kandidaten Carl Veje? Nej, det har jeg ikke. Nej. Vil I snakke med ham? Han står bag jer lige nu. Nej, vi har Om kandidat. Ikke Carl Veje? Nej. Han er lige der. Nej, det lyder det fandme ikke. Hvad så, bro? Hvad så, mand? Det er godt. Chat, er det Det fint? er rigtig godt. Tak for sidst. Det er fint, Ja, ja. så Okay, vi fedt. lavede jo noget alvorsnak, noget podcast jo. Ja, det er sandt. Han er med i Alone Paradise. X on the Beach. X on the Beach. Ja, jeg har jo virkelig Det set var X on sammen the med Beach. William jo. Det har jeg også set. Jeg tror, jeg så første sæson, de lavede det. Han er jo ligesom dig jo. Jeg har ikke set det siden. Han er efterløn. Ja, jeg ved jo for et fact, at William han efterligner dig. Ja, det gør han, ikke også? William er det også en med i Paradise. Jeg ved ikke, hvem William er. Jeg gav ham et godt tip om, at montisere Tak for det, VP. på musik. Præcis. Jamen, nu Og kender det jeg var William ikke- privat. Han sagde, at du er hans musikidol. Sagde han det? Ja, det sagde han. Sagde William Bry det? Men de vil gerne William Bry. det samme slags musikklikke. Hvordan går det egentlig med musikken, klar? Det går vildt godt. Altså, det er ren strategi for mig. Altså, respekt til, hvor meget at han sådan gør for, altså, nu er det ikke sådan, men jeg synes faktisk, Hvem snakker vi om nu? Carl, jeg er sådan ikke særlig fan af ham. Men jeg synes faktisk, at han er virkelig god til at sådan, han gør virkelig sine ting for sådan, du ved, at komme frem og sådan noget. Men han skal jo selvfølgelig også udnytte det nu, hvor han er med i Paradise lige nu. Ja. Noget andet, jeg faktisk hellere vil se, ikke? Det er den her. Ja. Den Ved så du jeg, hvem det er? Ja, jeg har spillet LOL med ham jo. Han Nå spiller ja, også LOL skulle det på stream. have med til lidt papir, det sådan noget. Sådan er det Det- udenbart. Der har du glemt at handle ind. Ja. Han er altså sjov. Jeg bor i Aarhus. Okay, du bor i Aarhus. Men går du meget i byen? Jeg er begyndt at komme lidt ned på det, Er du det? fordi jeg var lige på Seriøst. studietur, og der var vi Sådan afsted der. 9 dage, og jeg var i byen 7 dage, men var fuld. Du har jo også streamet med Så ham. hvis nu er Ja, jeg har også streamet med. Men efter, at overvej det er lige, at de kom hjem for et år siden. Ja, det er jo så lang tid siden, de har filmet det. Så overvej, de har været mega unknown i jeg ved ikke hvor lang tid. Mm. Og så lige pludselig, så vil alle have fat i dem. Ja. Det må være så mærkeligt. Det er gået, han har gået rundt, eller de har alle sammen gået rundt i Danmark i sådan noget 6 måneder, uden, efter de har filmet det hele, så lige springer det bare i luften. Ja, præcis. Det må være mærkeligt. Hvad står der i din bio? Der står
Ja, det er mig fra Paradise. Nej. Der er Shit, det slet var ikke fra nogen billeder, der Paradise. associerer Crazy. Og du har ikke mig. taget dit Mr. Paradise? Nej, jeg har slet ikke noget med Men det de der. spiser jo slet ikke noget. Nej, bare så. Nå, du har fået et like alligevel fra mig. Har du liket mig, Susanne? Ja. Uden tvivl. Du har fået Okay, jeg har lige et spørgsmål her. Nu spørger jeg dig. Har du liket Rasmus, du har set ham på Tinder? Jeg ved ikke, om du bruger Tinder, men har du liket ham? Hvis vi tager Paradise-titlen fra, altså han ikke har været med i Paradise. Hvis du ser ham på Tinder, har du liket ham? Det kommer an på, hvilke pæne Tinder-billeder han har. Men hvis han ikke havde været med i Paradise, og han bare var sådan ham uden Paradise, så har jeg måske gjort det. Men Paradise er ikke sådan lige sådan noget, som taler op for, at at date en, ikke? Jeg kunne forestille mig, at han er ret populær. 100%. Altså 100%, og han er også, altså han er super flot og meget likeable, så hvorfor ikke? Ja, han virker mega flink. Jeg spillede jo LoL med ham, og der var han fucking nice også. Ja. Så. Har du egentlig prøvet at blive... Nå, du har prøvet at blive bandet på Twitch før. Ja. Det glemte jeg lige. Det må der skete en fejl. Vi kom hurtigt tilbage. Rigtig hurtigt tilbage. Det må være rigtig nede. Hvordan ser det ud, når du bliver bandet? Sådan... Altså, jeg vidste det ikke, fordi jeg var ikke live jo. Så jeg fandt ikke ud af det, da det skete. What? Jeg fandt ud af det, fordi der var en anden, der skrev det. Er der nogen, der går ind og tjekker din profil, når du ikke er live? Nej, der var en, der skrev, jeg sad og så en stream, og så var der en, der skrev, at min profil ikke virkede. Så jeg sådan, der var en, der skrev, den stream kan man ikke åbne, så jeg sådan, hvad mener man ikke kan åbne? Så var der en mere, der skrev, så jeg sådan, hvad sker der? Så kan jeg ikke, så virker det ikke, så jeg, what the fuck? Nej. Rate mit navn fra 1 til 10, Savannah. Mit navn var fucking taget. Jeg vil sige, at det nok er på en 9'er. Det er meget sjovt skrevet. Jeg havde den her jakke på en stream, ikke? Og så drillede folk med at sige, at jeg lignede Heinz Ketchup. Heinz Ketchup, hvordan? Det kan jeg ikke lige se. Bare så sørgeligt, altså helt ærligt. Jeg synes, den er flot. Bare sådan en cool rød læderjakke, og så kan jeg sige bare, Heinz Ketchup. Collab med Heinz Ketchup. Nice. Nyt spons. Nej, hvad altså. Den er Skyly. Tak, Holy Moo. Den ligner noget fra et cirkus. Ej, tak, Nextway. Altså, I var mega søde. Jeg vidste det heller ikke. Vidste du det? Nej. No, jeg havde en idé om, at der skulle ske et eller andet, men ikke at der ville komme en kok og lave mad til os. Jeg har aldrig haft en kok. Det er crazy. Jeg glæder mig til at se, hvad vi skal have at spise. Det lækkede mere efter Bertram trådte ind og stjal al Aura og Big det var efter de to, sådan så... De to al Aura med, og nu sidder vi bare her med minus Aura. De sugede bare alt forbindelsen. Med? Nej! Hvor lækkert. Nej, hvor lækkert. Okay. Nu hold da ferie. Ej, hvor lækkert. Det er vanvittigt, det her. Shit. Hæft, det ser lækkert ud. Ej, og hvad er det her? Det er kartofler. Ej, hvor lækkert. Shit. Vanvittigt. Shit. Jeg er i chok lige nu. Altså, jeg er i chok over mit liv lige nu. Altså, virkelig det kunne ikke være bedre, jo. Nej, det kunne virkelig ikke være bedre. Klarskov, måden den blev så glad på. Til hovedret, der har vi lavet en helt klassisk beef wellington. Svampedykseller. Vi har været en tur i Spanien og hentet en ramon, sådan 24 måneder skænke. Okay. Stegt nogle borgolinier og lavet en sauce a la borderless, som er en rødvinsreduktion, der er typnet med en lille smule røget marm. Til det har vi serveret en masse urter, og så har vi lavet nogle hasselbakkartofler, masser af smør, der er serveret på en lille smule røget creme fraise med en trøffelvinaigrette, masser af pulver, og så har vi syltet de sidste vintertrøfler, vi har kunnet få hjem. Okay, sindssygt. Okay. Velbekomme. Tak. Det ser vanvittigt ud. Ja. Altså, skal I lige se den igen? God damn. Det ser sygt ud. Væk, Sønder, han skal se det. Stop, Sønder. Okay. Skal vi prøve det? Ja, lad os gøre det. Ej, jeg tror, det er meget varmt. Wow, hvor er I heldig. Ja, ikke en X-ray. Nu kommer jeg til at min den her, til at ødelægge det.
Ja. Wow, det smager godt. Ja. Nej. Det kan noget. Der var salat med. Jeg har skubbet mit ned. Nej, Lukas, jeg synes ikke, det er træls, at folk sammenligner mig med Steve fra Minecraft. Jeg ved ikke, om det er Steve fra Minecraft. Hvem er det? Jeg har ikke sådan spillet Minecraft. Selv kokken griner. Hvem er Steve fra Minecraft? Hvem er det? Jeff, det er crazy. Du er sgu da gamer. Jeg spiller ikke Minecraft. Jeg har set nogen sige det, men jeg ved ikke, hvem det er. Ved du, det er crazy. Det var også bare så godt gået. Tak! Jeg er fandme også stolt. Skal jeg lige gå ind og se, hvordan mit Instagram-opslag i går? Husk at gå ind og like det, chat. Husk at gå ind og like mit Instagram-opslag. Yeah. Første kvindelige powerambassadør nogensinde. Det er så sygt. Det er huge. Nu skal jeg smage de her kartofler med trøffel, chat. Den kom der. Kan så have smidt den i chatten. Der kan I finde Instagram. Det er så lækkert der. Fokuser nu. Nå, vil det være never mind. Hold da op. Er det godt? Meget. Jeg plejer slet ikke at spise så god mad. Det gør jeg virkelig heller ikke. Kan du ikke lide det her? Nej, det er til kaninerne. Mener du det? Ja, det er til dem. Hvor er det sjovt. Det er til kaninerne. Det er fandme sjovt. Jeg ønsker det. Ej. Det er papir til at sætte op. Ja, man kan ikke se det. Nå, det er fint. God gammel aftale med kaninerne, jamen det er det. Altså, mener du det? Jamen, jeg har stadig aftale med kaninerne. Den er fast. Der er ikke nogen, der bryder den. Så den bliver ved med at være der. Hov. Noget helt alvorligt. Jamen, det Nå, okay. Hold nu op! Det skulle ske, men... Det er løgn. Det er løgn. Det er løgn. Den er ikke... Hvorfor får vi tilsendt det nu? Stakke taco. Oh my god, det er du crazy. Altså, jeg gad virkelig godt se, hvordan de her mennesker ser ud i virkeligheden. Der er nogle af man rigtig gerne vil se billeder af. Jeg har spurgt mange om billeder i Twitch-chatten, og det er ikke særlig tit, at folk de sender deres Fuck profil. tak, og det er røvirriterende. Altså, nu bliver jeg helt bange for at se, at jeg skal i Switch-chat. Jeg så godt det klip der. For helvede. Gud. Var det bare jer tre, der streamede sammen? Ja, det var meget hyggeligt. Der er ikke muligt og sådan noget. Så. Ej, hvor lækkert. Men det var godt, at jeg lige fik skubbet til musen. Ja, det var rigtig godt. Det var rigtig Men du godt. skal lige lære det hele jo. Ja. Ej, hvor lækkert. Det ser sindssygt ud. Hold da op. Ej, hvor lækkert. Til dessert har vi lavet en mørvejstærte, der er sat med en hindbær, karamel og en lille smule lemonkød. Til det har vi noget krystalliseret hvid chokolade, en syltet hindbær, lynke og tagetes. Det er de urter, der ligger på. Så har vi lavet en tvil på honning. Isen den er lavet på vanilje og blåappelsin. Det er sindssygt. Okay. Det glæder mig så. Rigtig lækkert. Det ser vanvittigt ud. Ja, det er en privat chef. Det er fordi, at efter jeg flyttede hjemmefra, så har jeg tænkt, at jeg ikke overgår at lave mad længere, så jeg har hyret en privat chef. Nej, Simon Kok hedder det. All the way up. Eller hvad? Nej. Og all I do is win. Banger sangen. Vi skulle have sat den på, da jeg fik min kontrakt. Skruet helt op. Så hele alle udenfor kunne høre det. Ja, vitterligt. Men chat, det har været så mega hyggeligt at streame i dag. Tusind tak til alle jer, som er kommet ind og set med. Det har betydet så meget for mig. Og tak, Vellen, for at overrække en kontrakt. Ja, selvfølgelig. Jeg glæder mig til fremtiden. Jeg er seriøst så glad, og jeg glæder mig også virkelig meget til fremtiden. Det var en mega hyggelig stream. Folk var så søde ud. Og kæmpe sponsorat. Kæmpe skud til Power. Altså, første kvindelige ambassadør. Det er vanvittigt. Ja, jeg er så stolt og så glad. Altså,